mere, Montanus. Mange tak, Jesper. Det markerer, at vi har fået sådan en lært mand tilbage i byen. Det har vel kostet dig mange hovedbrydere, for at komme her tilbage. Og så vil jeg også gerne ønske dig tillykke med din søn. Ja, det er sandt, og mange tak. Hør min kære, Monsieur Rasmus. Jeg vil spørge dig om noget. Undskyld, mit navn er Montanus. Montanus, Rasmus på latin. Ja, det må det så være. Nå. Hør min kære, Monsieur Montanus Berger. Jeg har hørt, at lærte folk skal have sagt nogle underlige meninger. Jeg har hørt, at de i København Universitet siger, at jorden er rund. Og det kan jo ikke passe, fordi den virker jo sådan set ganske flad. Ja, nu skal du høre, Jesper. Det er jo fordi jorden er så stor, at når du står, så kan den virke ganske flad. Ja, det er rigtigt, at jorden er stor. Men hvor mange stjerner skal der til for, at det bliver en måne? En måne? Månen er mod en stjerne, ligesom Peblingesøen mod hele Sjælland. Ej, de lærte folk, de er ikke rigtig i hovedet. Jeg er ikke tro hørt, at man sige, at jorden løber, og solen står stille. Monsieur, det tror du vel ikke på? Ingen fornuft at være i tvivl om, at jeg er død. Men så skulle jorden jo løbe, måtte vi jo falde i blandt og slå halsen i stykker. Kan ikke et skib løbe med jer, uden at I slår halsen i tu? Men de siger jo, at jorden løber omkring. Skulle nu skibet vende sig om, faldt der folkene så ikke ud i søen? Nej, jeg skal forklare det tydeligere, hvis I kan have tålmodighed. Jeg vil for min tro ikke høre noget derom. Jeg måtte jo være gal, hvis det var sådan, at jorden skulle vende sig om. Og vi skulle få hovedpuls ned i fanden i afgrunden. Haha, min kære Monsieur Berg. Hvoraf kommer det så, at månen under tiden er så stor? Jamen, hvis jeg vil forklare det, så vil jeg ikke tro på det. Prøv at gøre lige et forsøg. Det kommer der af, at når månen er voksen til, klipper man et stykke af den, for at gøre en stjerne af. Det er min tro nysgerrig, for det kan ikke passe. Hvis man så ikke klipper stjerner af den, så vil de blive alt for store, og de bredere end hele Sjælland. Det kommer der af, at månen intet lys, men af samme mørke materiale som jorden, der låner til lys og skin af solen. Lad os tale om noget andet. Det er noget forstyrret tøj. Man kan blive helt katolsk i hovedet, det her.